Se for dig en typisk morgen. Du drikker kaffe, tjekker e-posten din, og uden for vinduet begynder en ny sol at stå op. Det er ikke daggry. Det er en kosmisk vandrer, som rejser mod os i millioner af år for at forandre planetens historie på få sekunder. I slike øjeblik bliver alt, som engang virket vigtigt, karrieren din, boliglånet dit, de nye dingsene dine, til støv. Frygt griber tag i byer, men panik er din værste fjende. Hovedspørgsmålet. Kan du overleve en meteorit, som falder til jorden? Find ud på slutten af videoen. Myten om, at vi får vide om en katastrofe år i forvejen, knuser ofte astronomiens harde virkelighed. Nogle gange opdager overvågningssystemer et objekt bare dager eller til og med timer før nedslaget. Når myndighederne officielt bekræfter truslen, vil du have svært lite tid. Det første stadiet er informationskaos. Tusindvis af falske nyheder vil dukke op på nettet, og kommunikationen vil begynde at svigte på grund af netværksbelastning. Din opgave i disse første timerne er at undgå at løbe med folkemængden ud på de tætte motorvejene. Hvis asteroiden er stor, vil vejene blive fælder og fange folk i bilene sine uden manøvreringsrum. Først bør du vurdere placeringen din i forhold til det forventede nedslagspunkte. Hvis du er ved epicentret, er chancerne små, men hvis du er hundredvis af kilometer under, begynder kampen. Det vigtigste nu er at pakke et nødsæt, en vandforsyning og finde et trygt ly. Glem kufferter med klæder. Du trænger bare mediciner, vandfiltre, dokumenter og kaloririg mad. Tiden render ud, og hver afgørelse afgør nu fremtiden din. For at overleve må du forstå, hvad du står overfor. En asteroide på størrelse med en fodboldbane kan udslette en stor by og bare efterlade et smeltet krater på plads. En kilometerstor sten vil have globale konsekvenser og påvirke hele kontinenter. Et asteroidnedslag er ikke bare en eksplosion. Det er en umiddelbar frigøring af kolossal energi, sammenlignbar med tusindvis af atomvåben. Ved nedslagspunktet vil temperaturen være højere end på soloverflaten. Steinen fordamper umiddelbart og bliver til en overhettet gas under enormt tryk. Faldhastigheden er 10-tals kilometer per sekund, noget som skaber en kraftig kompression av atmosfæren foran objektet allerede før det berører overflaten. Selvom asteroiden eksploderer i luften, slik som skjedde i Tjeljabinsk eller over Tunguska, er den resulterende chokbølgen i stand til at rive ned bygninger inden for en radius på mange kilometer. Du må forstå, faren kommer i lag. Først kommer lys, deretter varme, deretter chokbølgen og til slut nedbør. At kende denne sekvensen giver dig en taktisk fordel. Din overlevelsesstrategi afhænger af hvor langt du er fra ground zero. Det første som når dig, efter at et glimt dukker op på himlen, er termisk stråling. Den bevæger sig med lysets hastighed og overgår alle lyder eller advarsler. Hvis du ser et glimt, som er stærkere end solen, ikke se på det under nogen omstændigheder. Du vil umiddelbart brænde nethinderne dine og blive blind. Du har bogstaveligt talt sekunder på dig til at søge dækning. Varmen fra et stort asteroidenedslag kan antænde tørt græs, træer og til og med malingen på bygninger hundredvis af kilometer fra epicentret. Det bedste ly på dette stadie er en dyb kælder, en T-banestation eller en solid betongbygning uden vinduer. Hvis du er utendørs, søg i tæt skygge, en dyb grøft eller en solid betongvæg. Dæk eksponeret hud med tykke klær, helst laget av naturlige stoffer som bomull eller ull, som ikke smelter på huden, i modsætning til syntetiske stoffer. Ildstormen varer kanskje ikke længe, men kraften er nok til at forvandle en by til en flamme. Målet dit er at ri gennem denne hetetoppen i sikkerhed. Husk, et stærkt lys efterfølges altid av en chokbølge, og dette er bare begynnelsen på prøvelsen. Når varmen avtar lidt, ankommer den virkelige destruktive kraften, en supersonisk chokbølge. Dette er en væg av trykkluft som bevæger sig raskere end lyd, og bogstaveligt talt udsletter alt i sin vej.
Den største og dessverre fatale feilen folk gjør, er å løpe til vinduene for å se hva som har skjedd. Når sjokkbølgen når bygningen, vil glasset bli til tusenvis av dødelige små fragmenter som flyr med en kules hastighet. Disse fragmentene er hovedårsaken til skader på lange avstander fra eksplosjonen. Hvis du er innendørs, hold deg unna vinduer, speil og tunge skap. Det ideelle stedet er en innvendig gang, et bad eller plassen under et massivt eikebord. Åpne munnen for å utjevne trykket og beskytte trommehinnene mot det uunngåelige bruddet. Det kan være mer enn én sjokkbølge. Ofte etterfølges den viktigste av en omvendt bølge, når den omkringliggende luften prøver å fylle vakuumet som skapes i midten. Bygninger begynner kanskje ikke å kollapse umiddelbart, men etter den andre eller tredje vibrasjonen. Ikke forhast deg med å forlate lyet ditt umiddelbart etter det første brølet. Vent til det store kaoset inni er over. Mesteparten av planeten vår er dekket av vann, så sannsynligheten for at en asteroide treffer havet er mye høyere enn på land. Men dette gjør ikke ting enklere for menneskeheten. Nedslaget av et massivt objekt i vann forårsaker en tsunami av en størrelsesorden uten sidestykke i sivilisasjonen. Det er ikke bare en høy bølge, det er en kolossal vannvegg hundrevis av meter høy, som beveger seg med hastigheten til en jetstråle. Hvis du bor i et kystområde og mottar nyheter om et havnedslag, er din eneste lille sjanse å umiddelbart evakuere så langt inn i landet som mulig. En høyde på 50 meter over havet kan vise seg å være nytteløs. Du bør oppsøke fjell, høye platåer eller forhøyede områder beskyttet av terreng. Faren ved en tsunami er at vannet kan bevege seg titalls kilometer inn i landet, ødelegge all infrastruktur og føre med seg vrakgods fra skip, bygninger og opprevne trær. Selv om den første bølgen virker liten, kan den bli etterfulgt av kraftigere dønninger. Å returnere til land vil være dødelig i flere uker på grunn av giftig gjørme og ødeleggelse. Hvis du overlever de første timene, begynner den længste og mest slitsomme fasen, nedslagsvinteren. Nedslaget frigjør millioner av tonn støv, fordampet stein og sot fra skogbrænder i atmosfæren. Disse partiklene omslutter planeten i et tæt, ugjennomtrængelig lag, som blokerer sollys. En global brå avkjøling vil skje. Temperaturerne kan falde med 15-20 grader Celsius over hele planeten, selv i tropene. Fatale problemer med landbruket vil oppstå. Planter vil slutte å vokse uten sollys, noe som fører til rask død av husdyr og total matmangel. Mørket kan vare i måneder eller til og med år. I løpet av denne perioden blir varme, uavhengige strømkilder og matreserver de vigtigste ressursene. Strømnet vil slutte å fungere nesten umiddelbart. Du må vente til å leve i evig skumring. Vanlige solcellepaneler vil bli ubrukelige plastbiter. Luften vil bli fylt med fint støv, som er ekstremt farlig for lunger og utstyr. Å gå ut uten en åndedrætsvern av høy kvalitet vil være et langsomt selvmord. Psykologisk sett er dette den vanskeligste testen. En endeløs grå natt. Moderne mennesker er vant til at vann alltid renner fra springen, og at fersk mat ligger i butikkhyllene innen gangavstand. Etter et asteroidenedslag vil denne komfortable virkeligheten forsvinde for alltid. Logistikkjeder vil bli forstyrret umiddelbart. Drivstoff vil bli dyrere enn gull, og snart vil det forsvinde fullstendig fra sirkulasjonen, ettersom fabrikker slutter å fungere. Du vil befinne deg i en hard verden, der bare enkle mekaniske ting fungerer. Elektroniske penger i banker vil bli til ubrukelige tall på døde servere. I løpet av denne perioden begynner en brutal kamp om de gjenværende ressursene. Store byer vil bli de farligste stedene på planeten på grunn av sult, mangel på kloakk og plyndring. Den beste strategien er å slå seg sammen med betrodde mennesker, naboer eller nære slektninger. Å beskytte forsyninger og opprettholde et enkelt hverdagsliv under vinterforhold alene er praktisk talt umulig. Du må gjenvinne de glemte ferdighetene til dine forfedre. Hvordan filtrere vann ved hjelp av improviserte midler? Hvordan varme opp et rom uten gass?
Hvordan behandles sår uden moderne sygehus? Byttehandel vil erstatte handel fuldstændig. Værktøj og frø vil blive den nye globale valutaen. Mange mennesker dør i katastrofer, ikke af fysiske skader, men af et fuldstændigt tab af livslysten. Synet af en ødelagt kendt verden, tabet af kære og konstant, undertrykkende frygt, knyser den menneskelige psyken i løbet af få dage. I en global krise er dyb depression nærmest en dødsdom. For at overleve må du opretholde streng indre disciplin. En daglig rutine, planlægning og at sætte små, opnåelige mål er det, som holder tankene dine skarpe. I dag, fix et lægtag. I morgen, find en ny vandkilde. I overmorgen, organiser en 24-timers vagt. Undgå panikspredere og de, som sår fortvivlelse. I en krise bliver slike mennesker en dødvægt og drager hele gruppen ned. Det er vigtigt at opretholde et menneskeligt ansigt, men samtidig være bestemt, når det gælder at sikre alles sikkerhed. Et samfund med et tydeligt hierarki og lederskab har en mye bedre chance for langsigtig succes end en uorganiseret folkemængde. Kunsten at overleve er frem for alt at kontrollere følelserne sine og holde hovedet koldt i enhver situation. Mange drømmer om højteknologiske, selvstændige bunkere, men for de fleste forbliver det en drøm. Men selv en vanlig sjæler kan forberedes på et værst tænkeligt scenario. Det vigtigste krav til et ly er lufttætte og stærke gulv. Det må beskytte dig pålideligt mod en mulig bygningskollaps ovenfra og mod indtrængning af korrosivt støv udenfra. Sørg for, at du har mindst 2 uafhængige udganger for at undgå at blive levende begravet under en haug med ruiner. Ventilationssystemet bør være udstyret med filtre, selv enkle hjemmelavede filtre, logget af aktivt kul og lag med tæt stof. En nødforsyning af vand på mindst 3 liter per person per dag, og en forsyning af hermetik bør opbevares inde. Ikke glem grundlæggende sanitærforhold. Mangel på hygiejne i et lukket rum vil rask føre til sygdomsudbrud. En radio, drevet af batterier eller en håndsvejvgenerator, er også vigtig. Dette kan være din eneste måde at høre stemmen til en overlevende civilisation og lære vigtige nyheder. Lad os nu gå videre til specifikke handlinger, som kan redde livet dit i et kritisk øjeblik. For det første, har altid med dig et overlevelsessæt. En skarp kniv, en pålidelig lighter, et førstehjælpsskrin og en kraftig lommelygt. For det andre, husk regel 3. En person kan leve i 3 minutter uden luft, 3 timer uden ly i ekstrem kulde, 3 dage uden vand og 3 uger uden mat. Prioriter i den rækkefølgen. For det tredje, byg en forsyning af vandfiltre eller lær, hvordan du logger dem af sand og trækul. De er vigtigere end mat. For det fjerde, forbered klæder. De bør være flerlags, slidestærke og varme. For det femte, byg et bibliotek med papirbøger om medicin og landbrug. Digital kundskab vil forsvinde sammen med elektricitet. For det sjette, lær at bruge radiokommunikation for at koordinere med andre grupper. For det syvende, har en stor forsyning af antiseptiske midler og grundlæggende antibiotika. For det ottende, opbevar grøntsagsfrø i lufttætte beholdere for fremtidig brug. For det niende, planlæg en evakueringsplan og et mødested for hele familien på forhånd. Og for det tiende, lad aldrig frygt lamme din vilje til at handle.